Hvis den sorte er under den røde, så skal man fylde på, ligesom den er nu. Og den må godt komme op på 1,2, altså 2 streger, det vil sige, der er 5 streger, så det er egentlig 1,4. Det er maks, den må komme op på. Men den der er 1, og så en streg, det vil være smartest. Og måden vi gør det på, det er, at vi først lige åbner baghanen her, det er den røde, op ved termometeret. Og den skal helt op og flugte ned. Og så tager man den anden, som er den sorte her, og så åbner lidt, så man siger sådan en sivende lyd. Og lige sivende, fordi hvis du åbner for meget, så går det for stærkt hernede på. Og så kan der godt komme overtryk i den, så det skal bare være langsomt, så den bare lige svagt drejet. Og så går der også lidt langsommere, og det tager lidt tid. Og så kan du se her, at nu nærmer den sig 1. Og husk på, den falder lidt ned bagefter. Gør det lige lidt langsommere. Så vi får den lige op på den der første streg. Og der slipper den. Og se, nu falder den ikke rigtigt. Og så har jeg taget den tilbage, så den er helt på tværs, 90 grader. Og så for at sikre sig, så tager jeg også lige den anden. Den er ikke så vigtig, men bare som sikkerhed. Sådan. Så er den også på tværs. Så begge to lukket. Og den der er, hvor den skal være. Super. Jeg elsker dig.